Vi er klar til at lave opgave 4 i eksamensættet fra 20. december 2012. Og det er en ganske almindelig bjælkeopgave, og den vil vi lave ved hjælp af Mabel. Og den metode, vi skal se nu, er en smule usædvanlig. Den er i hvert fald ikke en del af det, der normalt undervises i. Men det er en meget god metode, og som er meget overskuelig, og som giver et meget pænt resultat. Ja, og det metoden handler om, det er at styre meget nøjagtigt, hvordan den der lastkurve, bjælken oplever, egentlig fungerer. For at vi kan lave den lastkurve, så er vi nødt til at kunne håndtere de der punktlaster. Det er ikke så svært at lave en kurve, der er rimelig nøjagtigt beskriver linjelasterne her. Det, der er svært, det er, når punktlasterne kommer. Men der vil vi udnytte en særlig slags intervalfunktion, vi selv laver. Så det går vi i gang med det samme. Og vi er klar til ind i Mabel at lave den her. Den kalder vi u af x. Og så får den derudover to grænsevariabler. x1 og x2. Og det skal lige være på den rigtige måde. Så det bliver en funktion. Og så for at bruge dem her, så skal vi have fat i Heaviside-funktionen. Den såkaldte unit step-funktion. Og den er sådan, den siger, okay, men x minus x1. Så det vil sige, når x den er mindre end x1, så giver det her en 0. Forestil dig det. Alle de gange, hvor x den er mindre end x1, så giver det her en 0. Og når man tager Heaviside-funktionen til 0, så giver det 0. Hvis man tager Heaviside-funktionen til noget, der er større end 0, så giver det 1. Så det vil sige, at alle de tilfælde, hvor x er større end x1, så giver det her ind 1. Så det var bundgrænsen. Nu skal vi have overgrænsen. Og den hedder så x2 og 2 minus x. Så den her Heaviside, når x2 den er, så længe x2 er større end x, så giver den her også 1. Så det betyder, at i alle de tilfælde, hvor x er større end x1, men mindre end x2, der giver den her til, der giver de begge to 1. Hvis den er uden for højere end x2 eller mindre end x1, så giver en af dem her 0, og så giver det hele selvfølgelig 0. Så på den måde har vi lavet vores intervalfunktion. Jeg vil lige prøve at vise intervalfunktionen sådan lidt mere grafisk over i SmoothDraw. Det her over. Og vi går op og tager en pensel. Nu skal vi prøve at se, om vi har en h. Vi har en koordinat. Vi har en akse her. En x-akse. Og så har vi en eller anden akse opad her. Så vælger jeg måske det punkt der, det kan være x1. Og det punkt her, det er x2. Hvis jeg så gerne vil have en funktion, der er, hvor vi er, der bare er lige med 1 i det her interval, og så 0 udenfor, jamen så kan jeg gøre det sådan her. Så det her, det er i 1. Og det her, det er så ud af x-aksen, og det er jo opad, det er måske y-aksen. Og så den funktion her, det er y. Det er y lige med det u, vi havde fået lavet før over i Mabel. Så det vil sige, at den er 1, når vi er herindenfor, og så er den 0 udenfor. Så den vil vi bruge til at lave vores lastfunktion. Også fordi I tænker på, at det betyder bare, at i det her interval, der er funktionen tændt. Så vi tager altid og siger, en eller anden funktion gange u af x, x1, så videre. Så det var intervalfunktionen. Så skal vi også lave en punktlastfunktion. For at lave en punktlastfunktion, så skal vi bruge en parameter, der hedder a, og den skal, jo mindre den er, jo mere nøjagtig, eller jo smallere bliver punktlasten. I virkeligheden så behandler vi nu punktlasten som meget smalle linjelaster. Så jo mindre a den bliver, jo smallere bliver den linjelast, jeg mærker også. Nu vælger vi a til en tusindedel, så er det nok tilstrækkeligt smalt. Ellers kan vi jo bare vende tilbage og gøre den endnu mindre. Så p af x kalder vi den. Jamen, den skal virke over en meget smal strækning. Så det vil sige, altså, hvor x1 og x2 de er meget tæt på hinanden. Så dem kan vi lige starte med. Og x1, der kan vi sige, det er minus a, og x2, det er plus a. Så bliver det altså en tusindedel. Så bliver der i alt en tusindedel, eller to tusindedel imellem de her to. Så skal den også have en højde, den her. Og højden af den her stribe her, det skal så være en delt med 2a. Og grunden til, at det skal være en del med 2a, det er for, at arealet under den bliver 1. Så jeg tager den her nu, så er det her vores punktlastfunktion. Vi kan lige prøve at tage integral fra minus
infinity til plus infinity af p af x dx, og så jeg trykker ind, og det giver det 1. Så altså, ej, alt under den, det er 1. Så det betyder, at vi kan bare gange faktor på, så får vi, hvor stor virkningen er. Så hvis nu vi skal, når vi skal gøre den her over, så er det måske minus 30 kN, der virker nedad her. Og så det, bliver det egentlig bare minus 30 gange p af x. Inden vi kan definere vores lastfunktion, er det nødvendigt, at vi har vores koordinatsæt. Altså de koordinater, det gælder om. Så vi kalder det, trykker dem alle sammen ind her. Det er 9,10,3,6, hvis jeg husker rigtigt. Det skal vi lige prøve at tjekke. Ja, fordi B og C, de ligger herude i 9 og 10 henholdsvis, og så D og E, de kommer i 3 og 6 henholdsvis. Så der har vi koordinaterne. Så kan vi sige, så skal vi definere vores lastfunktion. Og der så har vi først en eller anden størrelse. Vi tager først den første lille trekant her fra A til D. Men det skal vi altså have tændt for intervalfunktionen i det interval, altså fra xA til xD. Funktionen herinde, jamen det er jo en ret linje, der kører igennem 0,0, men med hældningskoefficienten 9,3 delt med 3. Så vi skriver bare 9,3 delt med 3 og gange x. Og vi siger, at den virker nedad, så det her det bliver negativ. Så skal vi have den jævnt fordelte last herinde, og det er altså bare 9,3 gange u af x, x af d, x e. Og så har vi minus, og så har vi den sidste herude, og der skal vi huske, at den er en ret linje, som, men den kører efter det mønster, at den vil have, den start, den vil have faldt helt heroppe fra. Det er altså 9,3 delt med 3 gange 9, den er faldet fra, og så vil den falde med 9,3 delt med 3 for hver x, den ryger henad her. Så det kan vi starte med, den kan vi starte med den funktion. Så det er altså 9,3 delt med 3, og så gange 9. Det er det, den er. Det er altså det punkt, der vil være heroppe, hvis den lige bare havde fortsat opad her. Og så fratrækker den 9,3 delt med 3 gange x. Og så skal vi have, og det gælder at gøre den altså kun i fra x e til b. Så det var alle linjelasterne, eller ikke linjelasterne, det var altså alle de der jævnt fordelte laster. Eller der er bare de fordelte laster. Så skal vi have punktlasterne. Der kan vi starte med A lodret. De er jo så positive, så vi har plus A lodret gange, og det er så P af x minus x af, hvor den virker. Og på samme måde har vi B lodret gange P af x minus x B. Og endelig så har vi så punktlasten derude på 30, som virker i P af x minus x C, var det. Så nu har vi defineret hele vores linjelast. Inden vi kan gøre mere, så skal vi have bestemt de her A lodret og B lodret. Og det kan vi jo gøre ved hjælp af de ligevægtsligninger, vi har til rådighed. Så vi kan starte med general lodret ligevægt. Det vil sige altså, at hele integralet af den her lastfunktion, den skal være i ligevægt. Det vil sige, at integralet over hele lastfunktionen skal være lige med 0. Og det faktum kalder vi equation 1, altså vores første ligevægtsligning. Og grunden til, at den gør det her, nutter der lidt mærkeligt, men det er måske, fordi den lige skal. Vi kan lige prøve at tage tre udråbstegn her. Det tror jeg, det er, fordi vi skal forbi en restart. Ja, og nu kan I se, efter vi lige havde forbi en restart, så får vi noget her, der ligner det, vi plejer at få, når vi får det i hånden. Det vil sige, at vi får alle lasterne, og så bare plus hver punktlast. På samme måde kan vi nu gøre momentligevægt, så vi skal igen fra minus infinity til plus infinity, og så p af x. Men her gang skal vi have ganget en arm på, og det siger altså x minus den x, fordi vi ønsker at tage momentligevægt om. Og der må vise, at der er 100% frit valg. Nu tager jeg bare en helt random ind. Nu prøver vi helt derude i punkt C. Bare for sjov. Der er 100% frit valg. Og det skal selvfølgelig være lige med 0, alt det her. Og nu kan vi så definere, at vi har samlet reaktioner til at være solve de her to. Og så skal jeg ind i en tubor parentes. Q1, EQ2. Og så er det A
lodret, vi gerne vil have fundet, og B lodret. Og der finder vi vores svar. Og læg mærke til, at det er fuldstændig lige meget, hvor jeg tager den her grænse. Det er fuldstændig, jeg kan prøve at se noget helt vanvittigt nu. Og så kan jeg prøve at tage dem. Så her. Vi får stadigvæk de rigtige resultater. Det er fuldstændig lige meget, hvad der står her. Det er fuldstændig totalt aldeles lige meget. Det eneste tidspunkt, hvor det begynder at betyde noget, hvad der står her, det er, når vi har Chang'e. Men den glæde gemmer vi, indtil vi møder en opgave sammen, hvor der er Chang'e. Så vi prøver igen at sige IXC. Vi bevarer den lidt mere fornuftige, måske, valg, der hedder XC. Og så får vi de her. Så kan vi så have defineret A lodret. Men den er jo så lige med det første, der står her inde i R her. Den første del her, men kun det på højre siden, så vi tager right hand side af det første entry, og vi sætter det i de 24. Og på samme måde så B lodret, lige med right hand side af R2. Ja. Og nu kan vi køre videre, og nu for at se hvor vi er, så kan vi prøve at give os til at plotte selve lastfunktionen. Så det prøver vi lige, og der prøver vi lige at finde vores range x frem. Det er altså den række vide, som x, så hvor hen er x-aksen, vi skal se det her. Og der starter vi med xa, men for vi får hele punktlasten med, så skal vi jo lige have den unøjagtighed med. Så skal vi lige tage den der a, der var en tusindedel, den skal vi lige have en tand på venstre side af for at få med. Og så kører vi op til xc, og der skal vi også have en a med. Så får vi den her range, vi kører med. Nu kan vi give os det plot, selve lastfunktionen. Så det er p af x, range x, og så siger vi color, eller så siger, tager vi de her fonts, og så size, der siger vi bare 0,9,0,4. Og grid lines og tick marks. Og der tager vi bare herind og siger alle de her punkter her. Kommer default. Og så nu har jeg så det problem, at hvis jeg bare trykker ind som nu, hvis jeg standser nu, men så får vi... Så prøver den at tegne de her punktlastfunktioner, og de er kedelige, for det er bare en lodret streg jo, bliver det til, fordi de er så høje. Så det vi gør nu, det er, at vi begrænser, hvad det er for et view, vi vil have. Vi begrænser os til at sige, at vi vil kun se de almindelige range x her, og så en fornuftig rækkevidde opad. Og den her view-funktion fungerer ved, at den skal hedde start x, punktum, punktum, slut x, værdi, komma, y, start værdi, punktum, punktum, y, slut værdi. Så vores x og start og slut, det er jo de her, der står på højre siden af range x. Så vi skriver right hand side range x. Og så vores y'er, men hvad går vi fra til og fra der? Jamen der, de mest positive, det kan vi se, det er nok b lodret her. Men dem tager vi ikke fra. Vi prøver lige at se her, der siger vi fra 0, og de er jo minus, så vi siger fra minus, eller fra de der 9,3. Vi prøver at nøjes med at kigge på de fordelte laster. Så 9,3 og minus 9,3 og op til 0. Og så prøver vi at se. Og ja, der får vi lasterne. De er helt magen til det, vi har. De er helt magen til det, vi har heroppe. Bortset fra, at de har fået omvendt fortegn på. Og vi kan ikke rigtig se punktlasterne, men det er fordi, de er så smalle. Så det gør slet ikke noget for os. Så det her, det var, hvordan lastfunktionen ser ud. Så kan vi gå i gang med at tegne. Så kan vi gå i gang med forskydningskraftkurven. Vi kan lige prøve at gå ind og give den her en, så siger, legend lige med p af x og title lige med lastkurve. Ja, så bliver den helt pæn. Så kan vi prøve at tage forskydningskraftkurven, men der skal vi lige definere først, og det kan I se, den er altså, går altså frem. Det er integral fra minus uendelig op til x af p af, og så vælger vi s i stedet for x, og det er s. Og det er fordi ellers så, hvis det, den variabel, der står herinde i p af s, det er s, det må ikke være det samme, som der står oppe i grænsen. Og det er altså v som funktion af x, der er lige med det her. Så giver det der. Så kan vi tage og plotte den. Og der følger vi lidt samme mønster som det, vi har heroppe. Vi siger v af x, range x, fonts, size, og lige med 0,9,0,4. Grid lines, tick mark,
tick marks lige med alle de der punkter, den kan vi lige tage, den kan vi lige tage herfra. Kommer default. Og så tager vi også igen view. Og der siger vi i x, der siger vi igen right hand side range x. Og så er det sådan lidt svært at sige, men hvad skal vi, det kan vi prøve at sige default her. Vi kan altid lave den om, hvis vi ikke er tilfreds med det, der står. Så kan vi altid lige lave den om. Ja, der har vi den. Det, der kunne være fedt at få på nu, vi kan starte med, nu skal vi have justeret lidt på den her, så vi får nogle fornuftige værdimarkeringer herude på y-aksen. Vi har allerede de fornuftige her på, så her på x-aksen, men vi skal starte med dem. Vi skal jo gerne have den viser, det gør den så, kan vi se et tilfælde her. Vi vil også gerne have den viser, hvad værdien er hernede. Så i stedet for default herop i tick marks, så laver vi nu en kantet parentes, og så siger vi, jamen det, vi vil gerne have v af xa, og der skal vi altså først efter, den har fået det hele med, så det vil sige, at vi skal have plus a. Fordi først når den har v af x plus a, så har den fået hele lastkurven med her og kommet herop til. Og så vil vi gerne have det samme v af x VN er XB her. Men der skal vi ikke, det skal vi huske, det skal vi ikke helt hen og have noget af punktklassen med. Så hvis jeg minus A. Og så vil vi gerne have V af XB plus A, for det får vi den værdi, vi har heroppe. Og ja, og så kan vi lige sige, at vi vil også gerne have den viser 0. Ja, der kan I så se det. Og der bliver, og det vi så nu mangler, jamen det er jo så at vise, jamen hvad fanden, der vil lige være band. Hvad værdi har den her? Hvor langt er der for, i hvilken x-koordinat er der den her kører i 0? Så det kan vi lige hoppe herop og lave. Og der siger vi altså delta x, og, det, og, grund, og vi laver, den kalder jeg delta x, og vi får delta x frem i Mabel ved at skrive delta. Og så stor delta skal vi have den der trekant, så starter vi meget som med stor d, og så escape, så får vi delta frem. Og det er altså, og så for at løse ligningen inden for et bestemt interval, så siger vi f-solve, og vi siger v af x lige med 0, og vi vil gerne finde x, og vi vil gerne have intervallet fra x, og det kan se her, det er fra d til e. Der. Og så kan vi herinde i tickmark, så kan vi lige tage delta x med herinde. Og delta x, den er jo bare 0, så den behøver vi ikke. Den er ikke sådan, så har ikke noget interessant der. Så vi kan prøve igen. Og så kommer den på her, de der 4 kommer, og der runder jeg så af. Og så kan vi huske at tage en title med her. Lige med for skyden. Undskyld med stort f. Og legend lige med px. Ja. Hov, det skal jo, det skal være store vedhængs. Godt, nu har vi taget med forskydningskraftkurve, så kan vi gå videre til vores momentkurve. Og det er jo, der skal vi have defineret m først. Og det er altså m af x her, det er igen integral fra minus uendelig. Hvad sker der? Og op til x af v af, og så er det igen s, det er s. Og så skal vi sådan set bare have den plottet. Og igen, nu tager jeg simpelthen en fræk, og simpelthen bare copy-paster hele den klat her. Og så det her, det skal være m af x, og de her, den der, det er fint, alt det her. Så er det kun dem her på højre side, dem prøver vi lige at erstatte med default her i første omgang. Og så den her, den hedder, det er nu en moment. Og det er m af x. Ja, og der... Og der skal vi bare lige huske en ting, det er, at den her vender ikke på hovedet, som den normalt gør her, når vi laver momentkurver. Men inden vi gør mere, så skal vi lige have tegnet, så skal vi lige have, at den kun viser de fornuftige værdier. Så vi vil gerne have, at på x-aksen, der vi, eller på op ad y-aksen her, eller hvad hedder det, op ad anden aksen, der viser den, hvor meget vores værdi, vores momentkurve har. Så den giver vi en kantet parentes herinde, og så siger vi m af delta x. Og så vil vi også gerne have, den viser, hvad vi er herude, og det er jo i m af xb. Ja, og nu kan vi mærke til vores store frustration, at vi gider ikke skrive, hvad tal det er, vi har her. Men det er fordi, der er noget galt i den view her.
Det er, der skal vi selv ind og fortælle. Så vi vil gerne se fra, minimize mx, altså den mindste værdi m har, til den maksimale værdi m har. Og så får vi noget, der fungerer her. Nej. Okay. Den gider ikke tage den her. Den gider vil ikke tage maximize. Men det synes jeg, at vi... Og det skal... Åh, det er fordi, det skal være mx her. Klar. Ja. Og nu kan I se, at vi får det ind. Og så har den allerede angivet... Og vi kan lige skrive, vi også gerne... lige for perfektionisme, skriver vi også lige... Vi vil gerne have 0 også. Og den lige skriver, at det er 0 der. Godt. Og nu har vi fået optegnet vores momentkurve. Og vi kan jo se, hvor flot den er. Og den er det eneste problem, hvis man overhovedet kan kalde det det, det er, at den ikke vender på hovedet. Men der er simpelthen ikke nogen metode i Mabel, hvormed man kan få den til at tegne på hovedet. Men rent matematisk, så er det lige så korrekt. Nu vil jeg så gerne give jer en ekstra bonus, det jeg vil gerne vil, og det når vi skal have beton, så er det vigtigt at vide, hvornår skifter momentet fortegn. Fordi der skal vi sørge for, at der skal trække armeringen. Der går det fra, at der er træk i armeringen i bunden, til der er træk i armeringen i toppen, når momentet skifter fortegn fra plus til minus. Så vi skal gerne finde den afstand her, og den markerer vi lige. Og der kalder vi nu igen delta x 2, og den er så solve, hvor m af x er lige med 0, og det er jo så i intervallet fra... Og der skal vi huske, at det skal være f-solve, fordi vi skal have et interval på x lige med. Og vi vil gerne se for jer de der, og det her det er xc. Sådan kalder vi, nej det er xe det der, fra xe. Og så op til xb. Men vi gider ikke helt op, og den blinker, når vi forstyrrer det, den punktlast, det der sker her. Der sker jo noget sjovt her. Så vi siger fra til xb fratrukket af. Og det er 8,02. Og så putter vi... De der ene, vi også gerne vil have, delta x2. Ja. Og så får vi også markeret, hvor nulpunktet det er. Godt. Og for nu har vi så lavet en meget fornuftig løsning af det, vi egentlig startede med. Vi har vist en lastkurve her. Ja, vi har vores lastkurve her, og den har vi lavet om, så vi kun så vi kan se, det er 9, minus 9,3, det er altså det, vi har her. Og jeg vil gerne igen gentage, at vi har altså vores last, til, der virker nedad, til også at have negativt fortegn. Og det er vores lastkurve, ser sådan her ud. Vores forskydningskraftkurve ser sådan her ud. Og har markeret de nøgleværdier, der er på, og hvor langt det er hen til nulpunktet. Og på samme måde har vi også momentkurven. Så med det her det er altså en meget, meget, meget elegant måde at løse bjælkeproblemer på. Og det har jo ikke taget ret lang tid, og der er alligevel afsat 48 minutter til det. Og når man lige har øvet sig, så er det her faktisk en rigtig god måde at løse bjælkeproblemer på. Så jeg håber, I kunne bruge det til noget, og vi ses snart igen, når vi skal lave opgave 5.